Hold nu kæft, for jeg glæder mig til, den dreng, han flytter. Hvornår kan de tage ham dernede? Kan vi tage den senere? Nej, det bliver ham eller mig. Ja, det er afgjort. Altså. Mathias er ikke vores dreng, og for Allan er der ikke andet at gøre nu. Og vi har snart ikke flere døre i huset, fordi han smadrer alt. Mathias skylder penge. Du skal overføre 1000. Til hvem? Gør det for helvede! Jeg har hørt, at ham Strøm har troet mig at smadre, hvis han ikke begynder at sælge for ham. Hvad for noget? Det er ikke mit problem, at du ikke kan styre din søsters unge, vel? Så tænk dig om en anden gang, før du ligger og ringer til folk. Og jeg har lovet min søster. Fuck dig og fuck din ludersøster. Kalder du min søster for Kør en... forsigtigt. Hvad? Kør forsigtigt. Manden har sparket en hund ihjel, fordi han ikke fik sine penge. Så fortæl mig for helvede, hvad det er, han har brug for. Desværre er der ikke nogen grænser for, hvor langt jeg vil gå for at beskytte ham. Forstår du det? De knipper den lille fucking homo, hvis du prøver på noget, okay? Mathias! Du skal løbe! Løb! Skop, hvad han skylder, eller jeg fucking dræber ham!